Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Ja, så vender jeg tilbage til Call of Duty, den allerførste. Og lad os dykke ned i det, hvad der skal ske i den her episode. Captain, we salvaged the area. Apart from some medical supplies, all we found were a couple of rifles and several panzerfausts, which are woefully inaccurate. Thank God we still have that flak gun. We can use it to hold the bridge until our relief shows up. Get all my gun. What the? Oh my god. Oh my god, det er helt slået ud. Gør jeg lige noget drak. Her derovre. Det var rigtig godt. Så du bliver ved med at spawn. De bliver jo med at spawn. Det er træls. Kom så. Fanden. Yeah.
Hold on. Kom her lige ved siden af. Det var ikke godt. Kom nu. Du er sindssyg. Jeg kommer alle vejen. Igen nu. Kaotisk her.
from. Kæreste her. Jeg ved ikke nok, hvor jeg skal skyde hende af. Tænk igen. Nej, flere ting. Nej, du smadrer den kraftedeme. Flere tank. Oh my god, det var godt ramt det der. Det var imponerende. Ikke mere tænk vel.
slow down. I then think I know him. Good one. Again. One more. Fuck, what it up to there. Woo! So holding. Bare jeg bliver her. Thank you.
Vores venner kommer derfra. Hold op. Hvor vildt, mand. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk og like og følg mig, så kan I blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses igen. Hej hej.